Alle ved, at Superdæk Service er super god til dæk. Men de færreste ved, at Superdæk Service også er et super godt værksted. Så derfor bruger vi lige 200 milliarder kroner på at fortælle det. Vi starter med en lille outdoor-kampagne i samtlige haver i Danmark. Dernæst udsender vi 193 tv-spots til alle lande i hele verden. Det er ikke bare Superdæk Service, også Superdæk-værksted. Se! Så tager vi den unge målgruppe. Og den helt unge målgruppe. Hvad er barnets navn? Svend Superdæk-værksted Andersen. Så skruer vi for alvor op for bluset. Og husstandsomdeler 6 milliarder follower. Du skal lige have sådan en, min ven. Vi køber naturligvis også hele internettet. Men vi glemmer selvfølgelig ikke beduinerne i Sahara eller landmanden i Hinderup. Alle skal vide det. Ja, selv lille mor. Ej, Helle for helvede. Sådan. Nu ved alle, at Superdæk Service også er et super godt værksted.